リカチュウ。Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgens Spiller Pokémon Moon. Hvad har vi her? Vi har endnu et af mine spil fra dengang jeg var lille. Jeg har faktisk for lang tid siden lavet sådan en spilminder sammen med Jens Forum, hvor vi snakker om de her gamle pakker, og han var rimelig vild over, at jeg havde dem her. Jeg skal købe nogle beskyttelsesbokse-æsker faktisk til dem, fordi de er ved at være nogle penge værd. Og ja, som altid, husk at efterlade et like og følg mig på Instagram og fortæl jeres venner om den her serie. Jeg er mere glad for, at I følger med. Nå, vi er simpelthen ved at være ved en spøgelsesprøve. Og det jeg gerne lige vil først, det er, at vi går lige herind, fordi Robin Samse har faktisk en ret god ting her. Hun har psychic angreb, og psychic er godt mod spøgelser. Så psykiske angreb, hvor man bruger hjernen, det er mega sejt. Så vi prøver at gå ind, vi starter vores trial nu, og så håber vi kan klare det. Jeg har i hvert fald brug for jeres hjælp, for jeg tror, det her det bliver måske lidt skræmmende. Nej, det gør jeg ikke. Det er en af mine yndlingsprøver, den her, som jeg har sagt. Musikken er mega nice. Billedet startede med at bevæge sig helt af sig selv. Så vi skal tage billeder af Pokémon'er her, faktisk. Så vi starter vores Pokéfinder, og så skal vi tage et billede af en Pokémon. Og det bliver lidt mærkeligt, fordi jeg har... Ej, jeg kan heldigvis bruge analogstikket. Hey, hvem har vi der? Der har vi da en Ghastly. Så vi tog et billede af den. Det minder mig lidt om Ghostbusters der. Og Pokémon'en opdagede mig selvfølgelig, fordi jeg tog et billede af den. Det havde jeg ligesom regnet med. Der har vi en sød Ghastly. Jeg har altid elsket Ghastly, Haunter og Gengar. De er altså klassiske Pokémon, og det er de altså. Okay, skal vi se om Robin Samse er up to snuff? Vi har Fight, vi har Psychic. Der står allerede, det er super effektivt. Det vidste jeg godt, det var. Men det må... Ja, hvornår har jeg kæmpet mod en Ghastly før i det her spil? Åh, jeg tror, jeg mødte den mega for lang tid siden i et afsnit. Sådan bare midt i det hele. Åh, stakkels Ghastly. Herinde, det er faktisk et fedt sted, hvis man gerne vil fange spøgelses-Pokémon i det her spil. Så det her er et af de rigtig gode steder at gøre det. Der løber en Pikachu. Det er lidt mærkeligt, der løber en Pikachu, når det er spøgelses-Pokémons ting, ikke? Det får vi lige... Det er en af de fedeste ting her. Jeg synes, det er mega nice lavet. Så der er en ting med den her 1000-Pokémon, der er mega sej. Vi starter vores Pokéfinder også. Det er sjovt, at det her spil... Sun... det er en Haunter, der flyver rundt her. Ej, det gik ikke så godt. Prøv lige igen her. Det var bedre. Man skulle lige finde den på forhånd. Eller lige være lidt foran den, og så tage billedet, når den var ved at flytte sig rundt. Okay, Haunter. Det er fint. Kom, Robin Samse. Jeg bruger bare lige lidt psychic igen. Så længe at vi er hurtigere end den, så skal den nok gå. Fordi jeg tror faktisk, den gør lidt nas på os. Jeg kan faktisk ikke huske, om spøgelser også er gode mod psychic. Jeg tror måske, man er gode mod hinanden. Det gør i hvert fald nas. Det er et virkelig godt angreb, psychic. Nej, det jeg vil sige, det var sjovt, da jeg gemte. Jeg havde faktisk ikke haft tid til at spille Pokémon Sun mega meget. I et langt stykke tid, jeg havde fået spillet, så har jeg bare ikke haft tid til at spille det. Men det der så skete, det var, at mig og min kæreste, vi var i Paris. Og på vejen hjem, der var vores fly forsinket i 6 timer. Nu skal jeg lige gå den rigtige vej rundt om. 6 timer var det forsinket, og så sad jeg bare og spillede Pokémon Sun i lufthavnen, for der var seriøst intet andet at lave. Så det gjorde jeg, og så nåede jeg nærmest at gennemføre spillet der. Og så skulle jeg bare lige spille et par timer, da jeg kom hjem. Og så blev jeg ret bit af det, fordi det er virkelig et godt spil. Og så fik vi tilsendt Pokémon Moon her. Og så har jeg bare spillet det også, fordi... det var egentlig meningen, jeg ville give det til Natalie, men hun har det eller... hun har ikke tid til at spille desværre for tiden, fordi hun ligesom... Der må være en Gengar her i tiden. Er det ikke det eneste, vi mangler? Jo, der er en Gengar. Wow! Det kunne godt vise sig som at være lidt svær at finde. Nej, så jeg fik gennemført der. Og så har jeg ellers spillet... gerne vil lave en let's play i lang tid. Hvor jeg bare selv spiller noget. Ups, er det nok? Ja, det var det. Hvor jeg bare spillede selv. Så jeg tænkte, det var på tide, vi lige fik spillet Pokémon Moon. Og så havde jeg også 2 spil, der var gennemført. Fordi så kunne jeg fange alle Pokémon'erne i spillene, hvis jeg gerne ville det. Kom Robin Samse. Og det er altså... Jeg glæder mig til at se, om der kommer en Switch-version af det her spil. Når I ser det her afsnit, så kan det være, at Switchen allerede er udkommet. Jeg kan faktisk ikke helt gennemskue datorerne i forhold til, hvor mange afsnit, jeg har lavet det her. De får bare en tisk. Jeg tror bare, at vi kører med noget Robin Samse her, fordi det er godt nok vildt. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet.
Yes. Vi er levelet op. Så nu sker der nemlig noget spændende her. Kan se, Pikachu løber derind, og vi er på vej efter Pikachu. Det her, det er noget af det sejeste, synes jeg. Døren åbnede sig helt af sig selv, så vi går herind. Der er nogle øje, du kan føle, der er nogle øjne, der kigger på dig. Og jeg åbnede Pokédex, Pokéfinderen af sig selv. Det, der er sjovt, prøv at lægge mærke til det her, fordi det er det, jeg godt kan lide ved det her sted. Det her, det er en masse fanbilleder af Pikachu. Kan I se det? Det er bare en, der er virkelig, virkelig glad for Pikachu. Og der er Pikachu-tegninger over det hele. Nu vender vi os lige om her. Det er næsten, kan I mærke... Hvad var det? Det var en Pokémon, der sagde noget, ikke? Pikachu der, Pikachu her. Ej, det er sjovt. Det minder mig lidt, det der faktisk, om den Pikachu, jeg fik med fra Japan. Pikachu der. Det der sker, I kan høre den, ikke? Det der er ved det, det er ligesom sådan en horrorfilm. Så når man vender sig om... Der er den. Kan I se det her? Det her, det er simpelthen så sejt. Det her, det er Totem-Pokémon. Men det er en helt ny Pokémon. Og det, der er så sødt ved den, det er, at den her Pokémon elsker Pikachu så meget, at den cosplayer som Pikachu, fordi den bare så gerne vil være en Pikachu. Jeg elsker den her Pokémon. Den er så sej. Det er en af mine yndlings-Pokémoner i det her nye spil. Den er så sød og sådan... Det er overhovedet ikke Pikachu. Ser du mig? Så, nu er der Totem-Pokémon-kamp. Det er en meget speciel Pokémon. Det er en af de sejeste Pokémon. Den hedder Mimikyu, og det kommer nok af ordet mimic, som betyder efterligne noget. Så det er en Pokémon, der efterligner ting, og her der efterligner den altså Pikachu. Det, der er vildt ved den her Pokémon, det er, at dens ability er, at lige meget hvad, så det første angreb, som den bliver ramt af, det tager den intet i skade af. Så det vil sige, at den er sygt god til ikke at få skade til at starte med. Så jeg tror faktisk, vi starter bare med en Thunder Wave. Shadow Claw, shit. Det fik vi ikke noget ud af. Fantastisk. Wow. Så tænker jeg, at vi bliver nødt til at tage Lilligant ud. Vi skal lige cheat den lidt, så kan det være, at vi kan få lov til at stunne den. Hvorfor? Okay. Det kan godt være, det bliver lidt slemt, det her. Det tror jeg ikke. Gør det det? Lille, kan vores Lilligant ikke godt... Vi tager lead seat på Mimikyu. Og... Øj, der var intet, der virkede. Godt. Okay. Lead seat på Mimikyu. Og så får vi noget liv. Og som I kan se, så er dens disguise stadig oppe, så det er faktisk ikke... Det er det første angreb, jeg kommer til at bruge mod den. Det er ikke så godt. Se, den har brugt Sucker Punch 2 gange. Det er godt, det der. Sucker Punch virker kun, hvis jeg har brugt et fysisk angreb, så vil den slå mig først lige meget hvad. Og fordi det her ikke, det gælder ikke som et fysisk angreb, så har jeg nu haft to runder, hvor jeg bare kunne leech dem. Det her, det er en total cheese-taktik med. Øj, hvor det virker godt. Så nu bliver det godt nok svært for dem at slå os ihjel. Okay, så vi kører så langt, så vi vil gerne måske have noget Stunspore på Mimikyu. Jeg tror stadig, Sucker Punch ikke virker. Det var totalt unfærdigt der, men okay. Hypnosis også. Okay, vi kører sgu lige Jan i kamp her, og så... Jeg skal stadig have hans disguise ned, for jeg kan bruge mit superangreb for eksempel. Det har jeg slet ikke sat op på den her mark. Har jeg det? Okay. Jeg bliver nødt til at have den her disguise ned. Okay, hvorfor kan den bruge Leech Seed? Er det fordi, den kan bruge ting, der er mod dig? Okay. Okay, se, nu mister den. Nu kan vi snart angribe den. Se, vi fik intet skade. Intet skade. Så hvis jeg havde brugt mit superangreb der, så havde det virkelig været noget lort. Jeg tror godt, at... Jeg tror med et set angreb, så kan det være, at vi kan tage den her Totem-Pokémon ned. Ej, vi giver den selv liv lige nu. Wow, jeg synes, det var meget, den tog faktisk fra os. Okay, vi prøver superangrebet, fordi hvis vi bare kan få lov til at tage den ned. Inferno, det er kun Inferno Overdrive, vi kan bruge. Men jeg tror, det er totalt standard. Se, den får ikke lov til at angribe, fordi at min Jan er så glad for mig, så den modstår en masse af angrebene lige nu. Så det er fuldstændig sindssygt. Der har været to angreb, der har ramt mig. Men fordi at jeg har så godt forhold til Jan, fordi jeg har pettet den imens, at I ikke har set med. Den har 5 hjerter ud af 5 hjerter, tror jeg, den har. Så overlever den tit angreb, som slet ikke får lov til at ramme, fordi den er så vild.
håber, det er nok til bare at dræbe den på et slag der. Jeg tror ikke, den har så meget liv, fordi den spøgelses-Pokémon, det plejer de ofte ikke at have. Hold. Okay. Det var overhovedet ikke rigtigt. Det var alligevel lidt mindre skade, end jeg troede. Men det er stadig godt. Vi er okay med. Jeg får bare liv for alle mine Leech Seeds her. Til gengæld så sender vi lige en liv tilbage til Mimikyu hver runde. Det er ikke så godt. Det er ærgerligt at vise det sidste på. Jeg vil hellere have, at det var omvendt. Okay. Laver altså det her Dark-angreb. Se, den bliver ved med ikke at ramme. Men Nightshade, det er nok ikke så godt mod mig. Kom så. Det er et ret fedt angreb, det der. Den bare laver sådan roterende. Det må være totalt unikt. Ja, ned med dig. Ned med dig. Perfekt. Så Totem-Pokémon er nede. Nu er jeg sikker på, at vi klarer det. Ingen problem. Ej, jeg troede heller ikke, vi ville dø før. Men det kører bedre nu. Vi leecher bare en masse liv. Jeg havde ikke regnet med, at vores lille Gant ville ryge ned så hurtigt. Det var et uheldigt crit, den fik mod sig. Til gengæld så må jeg nok sige, at det der med dobbelt Leech Seed, det er altså lidt voldsomt. Se, den får slet ikke lov til at ramme med dens hypnosis. Det er ret vildt. Overhovedet ikke. Intet ryger igennem. Der kan I se, hvor vildt det er. Seriøst, hvis I får det at spille, så husk det der med at give bønner og pette ens Pokémon. De bliver sindssyge i hvert fald. Jeg tror ikke, de her ting virker i multiplayer, men her der virker det altså sindssygt. Sådan, endnu en Totem-Pokémon er nede. Og det er en af mine yndlings Totem-Pokémoner i hele spillet. Der er bare noget charmerende. Så nu forsvandt Mimikyu. Og så fik jeg et billede. Det var et billede, som jeg ser lidt uskarpt ud. Hvordan ser billedet ud? Om vi har et billede, det må være til hvad hedder det, hende her, kaptajnen, så hun kan se, at vi rent faktisk har fanget, i hvert fald har fundet Mimikyu. Velkommen tilbage, Natalie. Jeg kan tjekke dine billeder lige med det samme. Lad os se, hvordan det gik. Jup, det er i hvert fald Mimikyu. Det er rimelig svært at fange en Mimikyu på billeder, så det er rigtig godt forsøg, du gjorde. Hvilket betyder, at vi får en ny sætkrystal, og det er en spøgelsesætkrystal. Det kan man også se, det ligner et spøgelse lidt, det der tegn. Perfekt. Endnu en prøve er klaret. Vi er godt på vej til at gennemføre tredje ø her. Yay! Hvis du gerne vil bruge ghost type eller spøgelsestype set power, så bliver du nødt til at gøre sådan her. Det kan jeg huske, at jeg brugte en del med Rowlet, så det er meget nice. Og siden du har gennemført min prøve, Natalie, så har du så har du fået lov til nu at kunne fange Pokémoner herinde på prøveområdet herinde i bygningen. Så her. Værsgo. Hvad får jeg nu? 10 Dustballs. Dustballs er god til at fange spøgelses-Pokémoner. Og hvis der også er god til at fange dem om natten. Almindelige Pokémoner, tror jeg nok. Det er ikke en slem idé at have spøgelsestype Pokémoner på dit hold. For de er ret seje. Jeg synes, spøgelses-Pokémon er ret seje. Det er sjældent, jeg får plads til dem, men jeg synes, det er nogle af de sejeste i spillet. Problemet er, at jeg ofte har Psychic-Pokémoner, og de udfylder lidt den samme type rolle på holdet, så jeg har ikke så tit brugt dem. Sagde du, at din Pokéfinder bare startede af sig selv, mens du var på prøven? Lad være, Natalie. Du prøver at skræmme mig, gør du ikke det? Du bliver nødt til at komme op med noget lidt mere troværdigt end det. Der er ikke engang noget rum i bagenden af det der, i den her butik, for eksempel til at starte med. Hvor dum tror du egentlig, jeg er? Det er sjovt, fordi det rum, vi var inde i, det eksisterer ikke. Når man går ind igen, så er det væk. Brrr. Det føles som om, jeg har fået, gåsehud. Som om, at der er en kulde, der går igennem mig af en eller anden grund. Det er sjovt, jeg tror ikke, man kunne se det. Kan I se i baggrunden? Der kan I lige se det! Der gik Mimikyu igennem. Det er mega nice. Det er bare sådan lige en lille ting her. Okay, så vi kan gå ind og lede efter Mimikyu, hvis vi gerne vil have det og fange spøgelses-Pokémoner. Jeg vil anbefale, at folk gør det, for Mimikyu er mega sej. Men den er ikke sjældent, men den er lidt det tager lidt tid for, at man fanger den i hvert fald. Bum, bum, bum. Den er lidt ligesom det der, hvad hedder det? Det der Sandslot, jeg talte om tidligere i en af de tidligere afsnit, som jeg egentlig også gerne vil have.
Den mangler jeg i mit hovedspil. Til gengæld har jeg Corisolas svære, jeg kan ikke huske hvad den hedder. Sådan en mærkelig hvad hedder det, Pokémon, som hvad hedder det? Kan jeg ikke huske det? Sådan en mærkelig poison type Pokémon, som er vildt svær at få fat på, som jeg er ret glad for. Feebas har sikkert intet i forsvar. Jeg tror bare, at vi bruger et Drill Pack. Det er sådan, Feebas er lidt ligesom en Magikarp. Den kan udvikle sig til en vild sej drage Pokémon. Jeg har aldrig nogensinde fået den Pokémon. Gyarados. Jeg tror, Thomas er bedre end alle de andre. Hej Gyarados. Please don't kill me. Attack gik ned. Det var ikke godt. Lad os lige se, om vi kan brænde den. Please. Ikke være sådan en total psykopat. Aqua Trail lyder fysisk. Det lyder, som om den bliver burnt nu. Ja, perfekt. Peak Blast. Det er ikke engang sikkert, at vi har haft behov for det. Eller hvad? Den fik lige lidt burn. Ekstra damage. Så det er måske meget godt. Så hvis vi nu laver Drill Pack her. Aqua Trail igen. Den er hurtigere end os. Det havde jeg faktisk ikke regnet med. Så havde et Peak Blast været lige så godt. Faktisk været bedre. Ja, okay, den røg ned. Det er godt, Thomas. Thomas giver den gas. Jeg vil bare gerne op og heale mine Pokémons. De har det ikke så godt. Fint, fint, fint. Good. Afsted. Op med os nordpå. Perfekt. Op af Pokémon Center. Og lad os komme videre. Jeg kan faktisk ikke huske lige nu, hvor vi skal hen. Vi skal tilbage til der Aetherhus. Fint, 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 fint. Og så se, hvad der sker der. Det kan være, at vi kan snakke med Lily. Det kan være, hun har restet lidt og blevet glad igen. Ej, det er ærgerligt, Lilligant. Er sådan så god, og så fik den bare tæsk med det samme. Jeg har lige regnet med, at den bare ville give den gas og dræbe alle Pokémonerne. Men det var også fint nok, så får vi lige se, at nogle gange så virker mine taktikker altså ikke sådan super godt alligevel. Okay, lad os komme herop med det samme. Hov, hvad sker der her? Hey, hey. Der er furore, der er problemer på vej. Er du tilbage så tidligt? Jeg havde ikke regnet med, at du ville være her allerede nu, siger Plumeria. Altså, det tager alt for langt for de her dumme idioter at klare jer unge mennesker. Så nu er det min tur. Okay, hun vil simpelthen have nogle tæsk. Hvad? Jeg fortalte dig før. Næste gang du kommer i vores vej, så holder jeg ikke noget tilbage. Okay, vi skal tæske hende igen. Hun er virkelig, virkelig ude på, hvor skræmmer hun er. Okay, hvad har du af ting og sager her? Okay, Golbat. Jeg tror, jeg starter. Ja, men det er fint, det er fint. Golbat er poison. Så jeg tror, vi kan vælge at bruge både Thunder, men vi kan også bruge Psychic. Og Psychic er et bedre angreb. Så vi kører sgu noget Psychic her. Confuse Ray. Au, au, au. Confusion. Okay, okay. Au. Det er faktisk nederen. Ej, det er nederen. Det er nederen start på det her. Poison Fang også. Confusion og poisoned. Okay, den bruger Psychic. Jeg tror, det er en one hit, hvis jeg rammer. Det kunne det i hvert fald godt være. Yes. Nej! Den overlevede. Okay, vi skifter lige Pokémon. Det havde jeg sgu ikke regnet med det der. Freja har Rock Type. Ja, Rock Tomb er super effektiv. Vi skifter lige ud. Freja er også rimelig skarp, fordi som sagt, den har høj defense, og hvis Golbat bliver ved med at bruge sådan nogle angreb, ja, så kommer det ikke til at give så meget skade igen. Okay, lad os bruge noget Rock Tomb. Confuse Ray igen. Det irriterer mig, den er så hurtig. Kom så. Seriøst, den har et i liv, altså. Det skal lige passe, at jeg er confused hele spillet nu. Nu er jeg også poisoned. Jamen, det er fantastisk. Okay, den røg. Kom ud af confusion til gengæld. Så væk med dig, Golbat. Væk med dig. Det er fedt, jeg lige kommer ud af det der Pokémon Center, og så får jeg bare tæsk. Okay, hvad har du af det sidste? Hvad er det sidste, du har, dame? Salazzle. Jeg kan ikke engang huske, hvad der er godt mod Salazzle.
Jeg tror egentlig bare, at vi kan tage Jan ud. Nej, er den ikke dark? Jeg tror, jeg vil lige prøve at se, om Fairy ikke er godt mod den, faktisk. Godt, Lasse. Kom herud. Så Lasse. Nej, det er fuldstændig omvendt. Aha, Fairy Wind er dårlig mod den. Okay. Og den, det er, nå, det er fordi, det er en poison Pokémon. Den er ikke dark, tror jeg. This is not good. Badly poison, den der. Det her, det er ikke godt. Det er slet ikke godt. Det er virkelig dårligt. Jeg giver den lige et stykke skade til, men den kommer til langsomt at slå os ihjel. Jamen, jeg tror til gengæld, at fordi den bruger Flame Wheel hele tiden, så kan vi skifte direkte over til Jan, fordi den har... Den er god mod ild, eller den er ild selv, så den tager ikke noget skade mod dens Flame Wheel. Plus vi kan få lov til at bruge counter og sådan noget, som er nas, gør nas mod den. Yes, intet skade. Det er sjovt, hvis Lassel, den udvikler sig kun, hvis det er en pige. Ellers så kan den slet ikke udvikle sig. Det er kun effektivt. Men Darkest Lariat, det er også fint. Flame Burst igen. Er den virkelig hurtig, eller hvad? Kom så, Jan. Det er altså fedt, det der. Ja, det er fint. Sikkert nok. Jeg havde lige lidt mere problemer med den her Gobat, den jeg regnede med. Det er altså ikke så tit, man får det. Det er altså også en fed udvikling, den har. Så vi klarer det her. Hun tror ikke, at det skete, det der. Hun kan ikke tro på sig selv. Vi skal lige have det her færdigt. Det er snakkeri. Du er rimelig sej. Nu kan jeg godt forstå, hvorfor de her grunts, de spilder så meget tid med at kæmpe mod børn. Men hvis du ikke har lyst til at... Men hvis du vil have jeres Pokémons tilbage, eller hvis du vil have de her forskellige Pokémons tilbage, så bliver du nødt til at komme hen til os alene. Og vores boss er ved at dø af længsel efter at møde dig. Så vi ses ved vores base i Poby. Okay, så vi skal hen til Poby og måske finde ud af, hvad der sker med alle de her grunts. Der sker ting, altså i hvert fald. Det er kampe, som du ikke kan tillade dig at tabe, er ikke sjove. Hey, er I okay? Okay, hvad er der sket derinde? Det kan være, de har fået fat i Lily, faktisk. Ej, hun står der, så der er forhåbentlig. Men min Young Goose. Vi kan ikke tillade det her. Vi kan ikke tilgive det her. Der er pokkers. De her idioter har for en gang skyld gjort noget klogt. Hvis vi vil have de her Pokémoner tilbage, så bliver Natty nødt til at gå til Poby, men helt alene uden backup. Det er det, de sagde, men det er ikke fair. Team Skull har overtaget Poby. Det er simpelthen deres egen lille legeplads lige nu. Hvis du bliver nødt til at gå, så bliver du nødt til at finde den her gut på rute 15, som har en kimono på. Han vil måske være i stand til at hjælpe dig med at få kommet hen til Poby. Her, tag den her, og please få min Young Goose tilbage til mig. Vi fik en Rare Candy. Rare Candy leveler en Pokémon op med et level. Og propper ned i vores medicintaske. Perfekt. Okay. Vi har nogle Pokémoner, vi skal level op. Jeg gider ikke lige snakke med de her folk. Og imens jeg leveler dem op, så vil jeg sige tusind tak, fordi jeg har set med i det her afsnit. Vi ses i næste afsnit. Og efterlad som altid et like. Følg mig på Instagram. Fortæl jeres venner om den her serie. Og så ses vi. Vi ses. Ja, vi ses. Vi skal til Po-Town. Hej hej. Tusind tak, fordi du så med. Hvis du ikke allerede gør det, så husk at abonnere på Spilministeriet. Og hvis du abonnerer, så husk lige at ramme den her lille klokke, så du er sikker på, at du får alle vores nye videoer.